komme her. Nu! Med det samme! Nej, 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 det går slet ikke. Hej søde, vær nu fornuftig. Jamen, du kan ikke komme her nu. Nej, nej, jamen, det går slet ikke. Nu eller aldrig. Sig mig, er det et ultimatum, det her? Du må da være bindet gal. Det kan ikke lade sig gøre. Jamen, naturligvis elsker jeg dig. Du har bestemt dig for at blive min. Her i aften. Er det sandt? Jamen, selvfølgelig er du lykkelig. Men hvorfor lige i aften?